legal. Nej, det er den ikke, men den driller lidt lige nu. Jamen, den slukker for min brændstofpumpe med motorstyringen. Jeg kan ikke finde ud af, hvorfor. Så det er lidt irriterende. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ja, det er min værste konkurrent, ham der holdt derovre. Det kniver nok lidt.